FreeRejser er et rejsebureau, der har 35 år på banen, og vi har en rimelig bred produktpalette. Det er blandt andet aktive ferie, det er eksotiske ferie, det er ferie med krydstogt, så det er et bredt udbud af gode kvalitetsrejser. Det vi ser i dag, det er, at folk er ikke så meget til den bløde mellemvare. Det vil sige, enten kan det være meget aktive ferier, eller hvor man får et stort indhold i rejsen. Og det kan være sådan noget som maratonrejser, som vi blandt andet ser en vækst i. Altså hvor folk tager ud og løber et maratonløb i en eller anden storby ude i verden. Eller sågar til Mauritius, hvor der også er maraton. Det kan også være bestige for eksempel Mount Kilimanjaro, og det kan også være bjergene i Nepal. Altså der er masser af muligheder for aktiv ferie. Vi ser også de her rejser med indhold. Det er jo ikke alle, der løber et maraton, det må vi jo erkende. Men vi ser rejser med indhold, hvor at folk vil lære noget, eller hvor de vil have noget mere med hjem fra rejsen, end bare sol og en brun krop. Det kan være Skotland, hvor vi har særlige rejser for whiskyinteresserede. Men det kan også være en fotosafari i USA, hvor man med en anerkendt og dygtig fotograf tager til USA og lærer den rigtige måde at tage billeder på, eller måske bliver endnu dygtigere til at tage billeder. Afslapning er også et segment, for det er jo så den anden pol, kan man sige, modsætningen til det her aktive ferie. Det er, at vi ser en trend, som går mod, at man søger det eksotiske og det, som er lidt væk fra det normale charterliv. Det er især landene i det indiske ocean med Mauritius for eksempel, eller Maldiverne. Så sjælerne også blandt dem, som scorer mange gæster. Og der er folk villige til at betale, kan man sige, noget mere end en charterrejse. Det ligger naturligvis også længere væk. Men der forventer man virkelig god kvalitet af sit feriested. Man forventer gode faciliteter, man forventer god mad, man forventer de rigtige drikkevarer til middagen osv. Så der går folk ikke på kompromis. Så det er sådan helt over i den anden ende, altså nærmest helt mindfulness, altså hvor man kun fokuserer på afslapning. Og så kan man sige, så har man en masse andre mennesker, som tager sig af alt det praktiske på ferien. Naturen, det er også en del af kan man sige, en kombination af den her lidt aktive ferie, men alligevel ikke mere aktiv, end at alle kan være med. Det kan være for eksempel på Borneo, hvor vi har grupper til, også for individrejsende. Eller i Indonesien, hvor man typisk rejser hen over Java, for så at slutte af på Bali. Og også i den kolde del af naturen, kan man sige, i de arktiske egne. Og det er jo en dyr fornøjelse at sejle rundt med et ekspeditionsskib, kan man sige, ved Antarktis eller op ved Svalbard. Men det er... Folk har, der, vi ser i hvert fald kunder, som ligesom har sparet op i flere år og siger, jeg skal på et eller andet tidspunkt i mit liv se en isbjørn ved Antarktis eller op nordpå ved Svalbard. Kombinationsrejser er også noget, vi ser mere og mere af, hvor folk kombinerer forskellige typer af enten destinationer eller rejseformer. Noget af det seneste, vi har haft stor succes med, det er at kombinere for eksempel krydstogtsrejser med ophold på land, for eksempel. Det kunne være, at man har en 7-8-dages krydstogt omkring Indonesien ved Singapore, går i land i Singapore og rejser rundt i det malaysiske højland, for måske at slutte af med lidt badeferie, altså hvor man simpelthen mixer flere arter af, eller former for rejser sammen til en stor rejse, hvor man får lidt af hvert, kan man sige. Vi ser også flere vælger at gøre stop i en by som Istanbul, for at se de fantastiske sites, der er i Istanbul, for så at flyve videre til Maldiverne og slappe af dernede. Eller det kan være
Dubai, som måske ikke er en hel uge værd, men er i hvert fald en 2-3 overnatninger værd for at se måske verdens højeste tårn eller lave lidt shopping. Og så rejser man ned og udforsker Borneos jungle. At rejse er at leve. Det er der ingen tvivl om. Og det, der er det positive, som vi er rigtig glade for, det er, at efter nogle år, hvor der har været lidt krise, at der nu er blevet mere rum til også at investere i rejser, som går længere væk, måske har mere indhold. Og det er vi da enormt glade for, og noget vi helt klart ser en vækst i. Mulighederne er uendelige, og det er de også hos Profilrejser.